En sådan aftale direkte mellem USA og Danmark, det vil åbne op for et nyt samarbejde og aktiviteter på en række udvalgte militære områder i Danmark. Det vil afhænge af videre drøftelser med USA, men det kan omfatte amerikanske soldater på dansk jord, amerikansk personel i det hele taget, militært materiel og udstyr, både i kortere og længere tid. Det er altså ikke den aktuelle krise her og nu omkring Ukraine og ved den ukrainske grænse, der er anledningen. Men det er samtidig klart, at situationen i og omkring Ukraine er en meget, meget, meget klar understregning af, at vi ikke kan tage hverken vores frihed eller fred eller sikkerhed for givet.